R33. Ja, i Team Psycho Tunings Nismo R33 GTR, der sidder der nu 2 personer. Det er en undtagelse. I den ene side sidder der en handicappet person. Det er ejeren af bilen, og han har overgivet køreturen, havde jeg sagt, eller kørselen til en af hans gode kammerater. Sådan en kammerat kan jeg sgu også godt at have. Og han får nu en af hans livsture ned ad banen. Det gjorde han også sidste år. Og her de tager, når de går fandme, men der er noget hurtigere end i en rullestol. Det er der i hvert fald helt sikkert. Det er da kanon, det der. Jeg tror ikke, der er mange rullestole, der kan følge med det der.